Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Skechers. Her vil fat i en super fed træningssko, der hedder model Go Run Ultra. Så det er simpelthen den model, der har den allertykkeste sål og den mest stødeabsorberende. Lige ser nærmere på den, kan vi se, at den er sort, og så har den de der pinke detaljer på, både på sålen og på siden og bagpå. Der medfølger i øvrigt også pink snørebånd, hvis man lige vil give den lidt mere farve. Skoen her er lavet med snøre, som kan tilpasses fodens bredde, og det skal lige nævnes, at den er ret stor i størrelsen. Den her sko er lavet, så man både kan løbe i den, gå i den eller træne i den. Den er lavet med en sål, der vipper lidt, det vil sige, at det ikke lige noget, du lægger mærke til, når du har den på, men du vil altid lande på din midtfod. I en normal løbesko eller gåsko lander du altid på hælen og så afsted. Her er du landet på midtfoden, så du på den måde skåner de der hårde stød op igennem ryg og knæ og led. Så den er altså lidt mere skånsom. Den har også den her enorme tykke sål, og alt det her materiale er stødabsorberende. Og så er det meget, meget let. Den er også enormt blød og fleksibel. Selve materialet mæsset herude er også noget, der kan give sig, så der er altså ikke noget, der strammer nogen steder. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.